Morten Østergaard. Jeg er assurandør ved Vestjylland Forsikring og dækker lokalområdet her i Tjørring, Sunds og Ilskov og kører også i Herning, Hammerum, Gellerup og Lind. Vi har valgt at bo i Tjørring på grund af beliggenheden, men herude har vi jo Fuglsang Sø lige i baghaven, og vi har et kommende storsygehus på vej, også lige i baghaven. Så er der også FC Midtjylland, hvor jeg i min fritid nyder at komme ud og følge dem, de lokale helte. Det, jeg specielt godt kan lide ved jobbet hos Vestjylland Forsikring, er at komme ud og besøge kunderne på deres hjemmebane, hvor jeg elsker at komme ind og tale om deres værdier og hvordan de ønsker at forsikre sig. For kunderne er mange gange førstegangs huskøberne, at de får styr på deres forsikringer. Fordi når man lige pludselig får et hus, får man et lidt andet ansvar, hvor at, der også kan komme nogle livsforsikringer i spil. Og der er det vigtigt, at de har styr på alle deres forsikringer. Lige fra indbo til ulykkesforsikring og hus- og bilforsikringer osv. Det kunne også være sågar deres hund, skal de også huske at få forsikret. Så det er vigtigt, at vi kommer hele vejen rundt, når vi er ude og besøge kunderne. Det, som jeg specielt godt kan lide ved Vestjylland Forsikring, er også, at vi er meget lokalt forankret. Hvilket gør, at jeg jo render ind i kunderne til daglig, enten i idrætsforeningerne eller over i børnehaven for den sags skyld, at vi er meget tæt på vores kunder. Og det ser jeg som en kæmpe fordel, at de også møder os i vores hverdag.